Og vi havde jo brugt cirka en halvanden måned på det her, og på en halvanden måned har vi jo så øget værdien på den ejendom med 500.000. Hej, og velkommen til. Mit navn det er Søren Schaefer, og hvis det er første gang, du er her på kanalen, jamen så jeg investerer i ejendommen. Jeg investerer i såkaldte udlejningsejendomme. Jeg er 22 år gammel, og jeg er på nuværende tidspunkt 7 lejemål sammen med min svoger. Og vi investerer igennem et selskab, og for nylig, eller ikke for nylig, men vores seneste køb, det gik ud på den her BRRR-strategi. Det er en BRRR-strategi. Det er altså en buy, renovate, rent, refinance og repeat. Og hvis vi lige skal tage dem sådan slavisk, jamen så sker den først og rimelig sig selv. Det er, at man køber. Og når man køber en ejendom, så er det med hensigt på, at man så skal til at renovere den. Netop den næste del, der er i det her, altså renovate. Og vi gjorde sådan så, at tilbage i sommers, der købte vi en ejendom med 2 lejemål. Og den købte vi for 750.000. Og her fik vi altså et hus på 154 kvadratmeter, hvis jeg husker rigtigt. Nej, det er nok 165 kvadratmeter. Og et hus på 72 kvadratmeter. Det trængte altså til en kærlig hånd. Nu hverken jeg eller Tobias, min svoger, som han investerer sammen med. Ingen af os er håndværkere. Vi har efterhånden fået os noget erfaring med nogle af de projekter, vi har haft. Nu meget, altså ganske simpelt, og ellers så lærer vi rigtig meget på vejen, så det er ikke bare fordi, at man behøver at være tømrer eller håndværker eller noget lignende, for at man ligesom kan gå ud og gøre det her. Men det vil altså sige, at vi har renoveret den blandt andet, jamen så fik vi lagt gulv i hele huset, og vi skulle så også stort set tømme hele huset for sælger, som vi overtog fra, fordi at den ene var syg og havde kol, og den anden faldt og brækkede hoften. Og de var altså også oppe i årene, så de efterlod stort set alt, hvad der var. Set tilbage, jamen, så skulle vi have haft en pris på et fragtfirma og komme ud for at sige, jamen, hvad skal de have for at tømme det her, og så ville vi kunne få det mere eller mindre i refusionsopgørelsen, da det var, at vi selv skulle til at tømme det her. Men det vidste vi ikke, og så meget klogere blev vi så. Men ja, nu var det jo nogle gamle, ærlige, søde mennesker, så vi valgte bare at tage det med et smil på læben, og det tog en dags tid at få tømt de hus der. Heldigvis så var der en genbrugsstation ikke så langt fra. Men vi gik altså i gang med at renovere det her. Jeg vil gerne vise nogle billeder af det, som det er, vi har gået og lavet. Det vi meget går op i, når det er, vi renoverer, det er, at vi gør de her ting, som giver mest værdi. Og det vil jeg altså sige, det kan være lidt forskellige ting, hvad der giver mest værdi, men at gøre alle de der ting, som man måske ikke lægger mærke til, med mindre de ikke var gjort. Er det den rigtige måde at sige det på? Det tror jeg, det er. Det vil sige, at de der ting, som der bare skal være der, men hvis det er nu, altså hvis små ting, som man vil tænke, hvorfor er det sådan der? Hvis man bare sørger for, at det bliver lavet, og det er væk, og der er ikke nogen, der stiller spørgsmål til det. Altså, det samme med for eksempel køkkener og badeværelser. Hvis der er, man ligesom kommer ind i et badeværelse, og det er sådan nogle lortebrune klinker, der sidder på væggen, eller de her avocado-grønne fliser. Så hvis man er dygtig, og man selv kan skifte fliser, hvilket er også noget, vi skal til at begynde på, så er jeg sikker på, at man kan få et meget bedre resultat, men vi har altså valgt at male de her væg på badeværelserne, fordi det giver en helt anden fornemmelse, at når man kommer ud på sådan en badeværelse, at vi ligeledes så fik vi skiftet armaturet og toilettet osv., men vi fik altså malet de her klinger, sådan, så det er, at når man går ud på det her toilet, jamen, så får man ikke den her brækfornemmelse. Det er mere sådan en ganske neutral, og det koster ikke så meget at lave sådan en forandring, og det giver bare super meget i sidste ende. Men sørg for, at alt bliver malet. Der kommer nye gulve i hele ejendommen. Vi skiftede ruder, der var punkteret. Vi fik faktisk malet alle skabslåger i køkkenet. Vi fik skiftet grebene ud. Og på den her måde, så i stedet for at vi skulle til at bruge en 30, 40, 50.000 på et nyt køkken, jamen så brugte vi altså
måske lige en dag eller to på at få slibet al maling af de her skabe, og fik dem primet og malet og skiftet håndtagene ud på dem. Og så har man altså et pænt og funktionelt køkken, som der er brugbart, og man skal så huske, at det er altså en lejestandard. Jeg skal lige reklamere lidt for mig selv her. Så det er altså derfor, at man ikke behøves at lave et hvert lejemål. Man skal ikke se sådan et hver ejendom, man køber, som om du ved, at nu skal det bare stå, som om at det var et hotel. Det er altså ikke nødvendigt på nogen som helst måde, fordi at det er sjældent, man sådan set får de der penge igen. Og det kommer vi lidt til, når vi kommer frem til vurderingen her. Men vi har altså renoveret de her hus her, mere eller mindre. Jeg vil ikke engang kalde det en opgradering. Jo, selvfølgelig er det lidt en opgradering, men jeg vil hellere kalde det en opdatering. Fordi en opdatering med de ting, vi gør, jamen så sørger vi for at genbruge mange af de ting, der er, og vi sørger for at lave alle de her mere eller mindre kosmetiske ting, som bare gør det meget mere beboeligt. Og det er nogle ting gør jo, at man rent faktisk kan få mere i husleje, og andre ting gør det bare lettere og mere attraktivt for at få en lejer og sørge for, at stedet ser pænt og vedligeholdt ud. Så kommer vi til det næste R, altså rent og udleje. Når det er det, man udlejer, så skal man hele tiden sørge for, at man tager den rigtige pris, og man ikke sørger for, at man ikke får udlejet for billigt. Ligeledes skal vi også passe på, at man ikke får udlejet for dyrt. Men det her med at udleje til den rigtige pris, det er jo lidt en blanding af at kigge, hvad der er i området, hvad andre har sat til salg, kigge på standen osv., og så det er jo meget forskelligt fra sted til sted, men man, ved at man går ind på boligportal, så kan man få en rimelig god idé om, hvor meget det er, man kan få lov til at tage husleje. Og det er super vigtigt, at man ligesom får taget den rigtige husleje fra starten af. Fordi at når det er, at man kommer til det næste R, jamen så er det, at man skal have det refinanced, altså refinansieret. Og i vores tilfælde, så købte vi den her ejendom til 750.000, og den købte vi så kontant. Så det vil sige, at vi havde ikke stiftet noget lån, eller hverken banklån til at starte med, så det vil sige, at det var en meget nemmere købsproces, fordi at vi kunne bare overføre pengene, og så var det det. Det kræver selvfølgelig en større kapital for at gøre det på den måde, men det, man kan også sagtens finansiere det med et banklån til at starte med, til en højere procent, og så bagefter, så få, når det andet bliver refinansieret, så få betalt det banklån ud med et realkreditlån, fordi realkreditlån er sjovt nok vil være en del billigere. Men det, når banken så refinansierer det, så er det, at de går ind og kigger på, hvad for et område er det, man er i, og hvad for et kontant afkast, som det er, at den her ejendom skal kunne trække. Og det er typisk sådan så, at enfamiliehus og parcelhus nok ikke kan hive nok i husleje for, at man ligesom kan vel trække værdien af ejendommen over, hvad dens normale salgspris er på det private marked. Og det er netop herfor, at hvis der man har to lejemål på en matrikel, eller to huse på en matrikel, eller to adresser i et hus for eksempel, jamen så er det netop, at man kan hive den her højere husleje. Og så er det, at den selve værdien på at uddanne den her udlejningsejendom ud fra, hvad den er udlejet til, jamen så er det, at den vil trække værdien på huset højere op, end hvad det vil gå på det private marked. Og det er lidt det, jeg tror, der er sket med den her ejendom, det er, at maleren har simpelthen slet ikke set det potentiale og den værdi, der lå i som en udlejningsejendom. Og derfor så tror jeg også, at vi fik det til en rigtig god pris. Når det så er sagt, så tror jeg faktisk mere, at det er maleren, der har fejlvurderet det her hus. Og det vidste vi nogenlunde godt fra starten af. Så det var bare vigtigt for os, at vi fik den. Fordi at på det her hus, vi har købt for 750.000, der brugte vi i alt 80.000 på at renovere det. Og vi var sådan set ude og købe en masse nyt værktøj. Det er ca. 30.000 ud af de 80.000, vi brugte. Og det er jo værktøj, noget kvalitetsværktøj, som vi har købt, som vi kan genbruge og har de næste mange år forhåbentlig. Så det er sådan set ikke en omkostning, jeg vil tage med ind under de her renoveringer. Og alle materialer har jo så endt ud med at koste ca. de her 50.000 på de her to lejemål, som det er, vi har sat i stand. Og det ender så, hvis vi har nogle af de omkostninger på 50.000 og købsprisen på 750.000, jamen så ender vi på 800.000. Og det er jo så ikke, hvor vi tager vores egen løn med, fordi vi arbejder gratis for vores eget firma, så længe det selvfølgelig giver mening. En samlet købspris på en renovering på 800.000, jamen så har vi altså en lejeindtægt på 5.000 på den lille på 72 kvadratmeter, og så har vi 8.500 på den store på de 165 kvadratmeter.
Og det giver i alt 13.500, rettere sagt 162.000 om året. Og i det område, som vi var i her, jamen så banken vurderede til, at det skulle have et kontant afkast på de her 8%. Og når det var, man så går ind på de beregninger, jeg har også lavet nogle tidligere på min rentabilitetsberegningsvideo, der kan man også, der laver en længere gennemgang af det her Excel-ark, som jeg har, med hvordan det er, man kan finde ud af, hvad ejendommens udlejningsværdi er, ud fra hvad for en kontant afkast det er, man skal have. Banken vil altid være lidt mere konservativ, end hvad en mægler vil være, så det vil sige, at hvis det er, at man ser noget til salg, som har en kontant afkast på 7%, jamen så vil banken nok sætte det til en 8%, altså cirka 1% højere eller 1% lavere, hvis man vil sige det på den måde. Så det vil sige, at mægleren vil altid prøve at få mere, en højere pris ud af det, hvor banken altid er det mere konservativ. Og det kommer selvfølgelig meget an på, hvad for et område det er, man er i. Er man inde i nogle store byer, jamen så ligger den her kontant afkast nok på en 2-3, måske 4%. Og lige med den her, jamen så havde DLR, som vi låner igennem, jamen de havde altså sat det til et kontant afkast på de her 8%. Og det endte ud med, at når vi havde lavet hele den her rentabilitetsberegning og lavet budgettet på den her ejendom, jamen så kom det ud med, at ejendommen så var 1,3 millioner værd. Og vi havde jo brugt cirka en halvanden måned på det her, og på en halvanden måned har vi jo så øget værdien på den her ejendom med en halv million. Og det er jo sådan set en meget god timeløn, hvis man kan sige det på den, eller en månedsløn, hvis man kan sige det på den måde, fordi at når det så er, at de er ude og vurderer den her ejendom til 1,3 million, jamen så er det, at vi har mulighed for at låne 60% af ejendommens værdi. Og 60%, det kan sagtens være 70 eller 80, hvis man er så heldig, men i vores situation, så var det 60%. Og det svarede til, at vi kunne få ca. 770.000 kroner ud igen. Altså det vil sige, at med den nye vurdering her, jamen så vil banken låne 770.000 i ejendommen. Og når vi så får de 770.000 tilbage igen på et lån, jamen så står vi faktisk kun tilbage med 30.000 kroner, som vi har brugt i udbetaling på den her ejendom. Altså fra de 800.000, vi har brugt på at renovere og købe den, til de 770.000, vi så har fået tilbage ud igen. Der er en difference på de her 30.000. Og hvis det er, man så tager udgangspunkt i, at vi faktisk kun har lagt 30.000 på at købe den her ejendom, som nu giver os 13.500 indtægt hver måned, jamen altså, så kan man så regne ud, at afkastet på det her investerede, på det her investerede 30.000, det her kapital, jamen det ligger på omkring 240%. Og det lyder jo fuldstændig åndssvagt, at man gør det på den måde. Og det er jo heller ikke noget, vi rent faktisk vil gå op i, men det er jo sjovt at se, at hvad man egentlig kan gøre, hvis det er, man ligesom finder nogle af de rigtige deals og lægger tiden ind i at få øget den her værdi. Men det, der så er så rigtig smart, det er, at vi så kommer til det næste R, og det er så repeat. Det vil sige, at vi har jo nu fået de her 770.000 kroner ud og lån for dem. Og de 770.000 kroner, jamen dem kan vi så gå ud og købe den næste ejendom for. Om det så, at vi vil lave endnu en BRRRR, igen, det er jo så op til os, eller om vi hellere vil have noget, der mere eller mindre bare plug and play, hvor det er, at det måske allerede er udlejet. Det er ligesom hele den proces, der har været, og det er jo en kæmpe succes. Vi har jo gået i nu nok 2 måneder og ventet på at få en tilbagemelding fra banken, og vi har endelig fået lånet på de her 770.000. Så selvom vi stadig begge to har vores fuldtidsarbejde, så har vi altså knoklet på for at få renoveret den her ejendom og få den udlejet, og er nu sådan set står mere eller mindre færdig. Og den har været udlejet de sidste 2 måneder, og jamen nu er det simpelthen bare om at finde ud af, hvad det næste er, vi skal have for de her penge, som vi nu har lånt op i. Og det er simpelthen en genial måde at skaffe kapital på, når det er, man er villig til at lægge noget arbejde i det selv. Så selvom man ikke er håndværker eller noget, så kan det sagtens lade sig gøre. Det har vi lige bevist. Så jeg håber, at du kan bruge det noget inspiration, og så håber jeg, at vi ses i den næste video. Ha' det godt. Hej.